Hej så folkens, Albrecraft går her. Jeg tænker, at vi skal lave noget Minecraft baggrund, hvor I kan sætte jeres eget skin ind på jeres baggrund. I kan selv vælge hvordan det skal være. Så vi ses lige. Så er vi tilbage igen. Det var godt. Jeg skulle lige tjekke noget. Okay, vi starter med, at I kan finde alle mulige billeder. Det behøver ikke relativt at være Minecraft billeder. I kan bruge alle slags. Men det I starter med at gøre, så er at I går ind på jeres Chrome eller Google eller hvad det nu er I bruger. Så skriver I skin. Tror jeg det var. Nej, jeg kan ikke huske det. Jeg plejer altid det. Jo, det var sådan der. Nej, der mangler lige. Skidt pynt. Så går jeg herind. Og det skal selvfølgelig nok klikke link i beskrivelsen. Og her kan I så se, at det er sådan en ting, hvor du kan få din Minecraft-mand til at lave nogle ting. Og så kan du downloade en prøveversion. Og så kan du også downloade den rigtige. Og det er bare min creeper, der står. Det er ikke så spændende. Altså hvis I vil have jeres eget skin ind, så kan jeg nok gå med. Men ja. Så starter jeg med at gå herind. Det er relativt nemt. Så kommer jeg ind med AdFly. Så skal jeg lige vente i de her 5 sekunder. Så trykker jeg Skip Ad. Så kommer jeg ind på den her. Det er altså. Jeg ved det ikke. Så er I herind. Så skal jeg trykke bare på den her. Okay. Så er den downloadet der. Og det kan man ikke se over. Men jeg ved ikke lige hvor de her ting kommer fra. Nej. Så går I ind i jeres overførsler. Så kan vi se, hvor er den henne? Ja. Så åbner I den. Så har I den her. Så har I sådan set selve programmet der. Den kan I lægge ind i ude på skrivebordet, eller hvad I nu selv vil. Og lige nu næsten den der, bare den, at det er stedet. Så kommer jeg herind. Så tænker jeg lige. Kom nu. Så åbner den. Så har du sådan en her. Så skriver du hernede, hvor der står brugernavn. Hernede. Så skriver I jeres Minecraft-navn. Og når I så har gjort det en gang, så vil den så komme frem næste gang du prøver. Tænker du så at vise skin, så kan det godt være, den loader lidt. Det gør det nogle gange. Den lige skal starte op og sådan noget. Kæft, den er langsomt på mig. Ja, godt det. Og der, sådan kan I også skrive med alle mulige andre. Så finder I en eller anden fed form. Vi vil have den. Så kan det være, så en båd. Jeg vil sige, en siden der. Han er det grim. Hvorfor har jeg det over? Så kan I gøre den her. Så venstre klikker jeg. Og jeg kan vælge baggrund herude. Men hvis I skal ind på en anden en, så skal I vælge den her med de her tern. Nu venstre, der klikker I. Nu trykker jeg igen billede som. Så kan I så skrive overførsler. Så kan I gå ind og skrive mit skin. Og så kan trykke I bare gem. Så er den gemt. Og I kan selvfølgelig godt tage flere. I kan tage så mange I vil. Men jeg vil lige vise en anden ting. I kan jo også godt skrive. Ja, så kan I finde en eller anden. Det er det en eller anden tilfældig. Så kommer han frem med hans skin. I kan jo tage alle skin. Og det er sådan, jeg ved ikke om det er sådan. Så hvis I rigtig gerne kan lide deres skin, så kan I gå herind. Så kan I venstre klikke. Gem skin som. Så når man gør sådan her inde i overførsler. Så kan vi lige gå ud. Så ind i overførsler. Så skal vi så her. Hvor er den henne? Så har jeg gemt den. Jo. Så er vi nær og klar til at blive brugt. Det er jo relativt nemt. Men så trykker I det, I kan lægge den herinde på skrivebordet. Og trykker I filer. Åbn. Så går I herind på skrivebordet. Og det skal I ikke tage af. Så har I den her. Så hvis vi lige skal åbne. Hvor har jeg nu den der?
tror, der ligger herinde. Jeg kan så åbne den her. Kommer så lige her. Hvad er lidt af tager jeg så den her ting her, I kan flytte rundt med. Så tager jeg så ind på den anden. Så kan I gøre den stor. Så kan jeg gøre den rigtig stor. I kan gøre, hvad han er. Den gør I gøre med. Kan den sidde her på bare. Og så kan den sidde her og kigge. Så kan den sidde her henne i hjørnet. Nej, jeg ved, jeg kan ikke lige... Ja. Det her kan I gøre med næsten alle tegnekunde. Den sidder her under hygge. Og så kan I selvfølgelig skrive en tekst. Så kan I skrive en tekst der. Den skal stå være sort. Så skal jeg lige sige. Jeg kan lige skrive af. Nå. Jeg vil gerne have det sort. Craft. Ja. Det er cool. Så trykker I så. Så kan I gøre den her. Så kan I gøre det rigtig stort, det her. Ja. Det kan gøre det så stort, I vil have det. Man kan den så stå sådan her. Hvis det så er fint, så trykker I bare filer. Gem som. Og så skal I gemme den som en... Jeg tror det er en... Jeg skal i hvert fald gemme den som en PNG-fil. PNG. Og så overførsel. Så kan I så gå ud. Går I ind i overførsel. Nej, jeg håber ikke. Så var den blevet gemt. Han er ikke der. Nej. Hvorfor? Hvad er det nu sker? Nå, ja, det var fordi den ikke har loadet. Det må I undskylde. Men så gør I selvfølgelig bare... Det der. Så gør I selvfølgelig det, at I går herind. Personlig indstilling. Altså, skrivebordsfarve. Så kan vi se den der. Der er der så ikke noget. Jo. Min computer er bare lidt dum. Den går sådan her. Okay, så vælger det. Jeg vil prøve, og så om jeg kan lægge link til den her hjemmeside. Der er masser af flotte billeder, der er lavet. Det er det. Ja. Jeg kan godt lide at bruge det, jeg synes det er fint. Det kan så gøre det side om side, det kan den her computer, så jeg ved ikke lige hvorfor. Men så trykker jeg bare gennem ændringerne. Så kan jeg gå herind, så jeg kunne godt tænke den grå. Så kan jeg gøre den helt grå, eller helt usynlig. Rød. Helt usynlig. Ja, det kan I jo sådan set selv bestemme, eller hvad jeg nu vil. Det er jo op til jer selv. Ja, det var sådan set det. Jeg tror, det var det. Jeg håber, I kunne bruge videoen. Jeg skal nok huske at lægge... Ja. Jeg skal nok være link nede i beskrivelsen til alle de links. Der er mange links. Jeg tror, det var det for denne gang. Vi ses. Ohøj.